Hej! Så er det vist på tide, at jeg kommer med en opdatering her fra Kenya, hvor jeg jo allerede har været i 3 uger, og det har simpelthen været 3 uger, som der er gået så hurtigt, og der er sket så mange vanvittigt spændende ting. Så det vil jeg fortælle jer lidt om i den her video. Den første dag, jeg kom, det var jo så en søndag for 3 uger siden, der tog jeg ud på et elefantbørnehjem og et girafcenter sammen med Selina og Rachel, hvor vi brugte en dags tid der og ligesom så, hvad der sker, når de bliver reddet ude fra naturen af, de her unger, og kommer ind på de her børnehjem, og der er nogen, der tager sig af dem, indtil de er store nok til at komme ud for sig selv igen. Så det var rigtig spændende at få lov til at opleve det. Og så dagen efter, mandagen, der skulle jeg jo så starte op på mit arbejde på børnehjemmet. Og jeg arbejder på et børnehjem, som hedder Maikimes Children's Home, og ligger i en by, der hedder Gitaru. Og det er børnehjem, hvor der er omkring 30 børn på, og de er fra alderen 1 måned til omkring 14 år gammel. Så det spænder virkelig bredt, hvor gamle de er, de børn her, som er der også sådan, afhænger meget af, hvad man lige skal lave med dem i forhold til deres alder. De fleste af børnene går godt nok i skole, hvilket jo er helt vildt dejligt for dem. Men der er så stadigvæk nogen, der er hjemme. Nogen, som ikke er helt klar til at komme i skole endnu, som vi skal lave lidt forskelligt undervisning med. Og så er der de helt små, som jo mere eller mindre bare skal leges lidt med og gives noget mad og sove og sådan. Og så skal vi hjælpe med at lave noget mad og hjælpe med lidt forskellige gøremål. Det er et rigtig, rigtig godt børnehjem, og hende, der har det, hun hedder Margaret, og hun er simpelthen en helt fantastisk kvinde, som bare har viet hele sit liv til de her børn, og gør alt, hvad der overhovedet står i hendes magt for at hjælpe dem til at få et bedre liv, så det er bare helt fantastisk. Og den første weekend, min første hele weekend, jeg havde her, der tog jeg på en 3-dages safari-tur sammen med Selina og Rachel. Det var helt fantastisk at få lov til at opleve det. Vi tog ud på noget, der hedder Masai Mara, som er en af de største savanner her, og altså hvor der er helt fantastisk mulighed for at opleve alle mulige slags dyr, giraffer, elefanter, løver, leoparder, geparder, og alle mulige slags dyr. Det var helt vildt, hvad vi så, og det var simpelthen rigtig, rigtig lækkert, og vi boede helt vildt lækkert, og vi havde vores egen kok, og det var bare helt vildt luksus. I løbet af de 3 dage, hvor vi var på safari, der tog vi ud og besøgte en Masai-by, og så, hvordan de bor, og hvordan de lever, og det var også rigtig spændende at få lov til at opleve det, og se, hvordan deres liv, det ligesom er, og deres huse, og det er jo meget specielt, men det var rigtig fedt at få lov til at opleve det. Og jeg har skrevet en seddel, så jeg kan huske alt det, jeg har oplevet og fortælle jer. Og så har vi faktisk også været et par gange i Nairobi efterhånden, og været inde og få lidt mad og været ude at spise og få et par kolde øl og nogle cocktails, men vi har også været ude på noget, der hedder Masai-markedet, som er et marked, hvor de sælger en hel masse ting, som de her Masai-folk, de laver, tøj og smykker og billeder og alt muligt forskelligt. Så der nåede jeg også at købe lidt forskelligt, nogle tørklæder, et par bukser og lidt smykker. Så jeg fik lige lidt med derfra. Og så var vi i noget, der hedder Mamba Village, som også ligger inde i Nairobi, som er sådan lidt som en zoo, men hvor de har krokodiller og skildpadder. Og hvor det ligger sådan rigtig, rigtig flot, hvor nærmest lidt inde i lidt skovagtigt, og der er en sø der og sådan noget, så det var også rigtig, rigtig flot at se det. Og så i går, der var vi ude og bestige et bjerg, der hedder Mount Longon, eller sådan noget i den stil. Det var sindssygt hårdt og sindssygt varmt, men vi nåede alle sammen til toppen. Vi var 6 piger afsted sammen,
og vi nåede alle sammen til toppen. Det holdt godt nok hårdt det sidste stykke, men vi nåede derop, og det var en helt fantastisk udsigt, da vi kom op til, og ja, det var godt nok lidt vildt. Vi havde selvfølgelig også lige valgt at gå lige i middagstimerne, så det var jo bare rigtig godt planlagt. Det var rigtig, rigtig lækkert, og godt nok lige en sejr, da vi kom op på toppen. Og i dag, der tager vi til Nairobi, nu her om ikke så længe, hvor vi tager ind og skal ind og se, der er noget, der hedder City Park inde i Nairobi, som er en park, hvor ret mange af kenianerne, de tager hen i weekenden og spiser picnic, og ja, sidder og bruger nogle timer der, og så er der rigtig, rigtig mange aber i den her park også. Så som hvis nok ikke, de er ikke bange af os, og gerne vil snakke med folk, og gerne vil have noget mad og sådan, så det skal nok blive sjovt. Og så er der også en park, eller sådan en parkeringssted, som bliver lavet om søndagen til, hvor folk de tager hen og står på rulleskøjter. Så det skal vi også ind og opleve, og så skal vi bare ellers ind og se, hvad vi lige har lyst til at bruge en dags tid derinde. Det er jo med at bruge weekenderne til noget nu her, fordi at hverdagene de går mest bare med arbejde og sådan. Så bruger vi weekenderne til lidt forskelligt. Men altså, jeg har det rigtig, rigtig godt hernede, og er virkelig glad for at være her, og vi har ekstremt lækkert vejr, så jeg har også fået lidt farve. Og jeg kan se, at vinteren den har sat sine spor hjemme i Danmark. Jeg har haft lidt sne og sådan. Jeg håber ikke, det har været alt for koldt og alt for træls, men har været rigtig dejligt, og har haft lidt vinter også. Og jeg ellers bare, at I stadigvæk har det rigtig dejligt derhjemme i Danmark. Jeg har det i hvert fald rigtig, rigtig dejligt her, og har slet ikke noget at klage over, så det er rigtig skønt. Efter den her video, der kommer der nogle billeder, så I kan se lidt af det, jeg har fortalt jer om nu her. Så I kan følge lidt med i det også, og se, hvordan det hele det har set ud. Men jeg håber, jeg får mulighed for at lægge den her video op i dag. Det er søndag i dag. Hvis ikke i dag, så forhåbentlig i løbet af den kommende uge. Ja. You want to go to church or? Yeah, we could go. I'll be done in a couple of minutes. No, it's okay. Just. Yeah. Ja, det var lige Selina, der lige kom og spurgte om, fordi vi har snakket lidt om, måske at tage en tur i kirke, lige for at se, hvordan det er hernede i forhold til, hvordan det er derhjemme. Nå, men jeg var sådan set også ved at være færdig. Så der kommer lige lidt billeder, så dem kan I se, hvis I har lyst til at se dem. Og ellers så må I bare have det helt vildt dejligt hjemme i Danmark, og fortsat passe rigtig godt på hinanden, og ja. Så håber jeg ikke, at der går så lang tid igen, inden jeg får mulighed for at opdatere den her blog her. Nu går der jo ikke så lang tid, inden jeg skal videre til noget nyt. Det vides ikke helt endnu, hvad det er, men det finder jeg forhåbentlig ud af inden ret længe. Men det var sådan set det for nu, så I må have det rigtig godt. Hej hej!